Edmilson får en rigtig fødselsdag ud af besøget med gaver og sange og lov til at spise med hjemme ved det dækkede bord. Og Henrik Øst får afleveret sine sidste gaver og penge til et sponsorbarn på Kap Verde. Men ellers vil jeg sige det med at komme som hvid og med masser af penge til et land, der er så fattigt. Det får jo nogle tanker til at rulle ind i ens indre. At man er utrolig privilegeret at blive født som barn i Aarhus. Vi vælger jo ikke selv vores forældre. Vi vælger ikke selv, hvilken social baggrund vi kommer fra og lever i. Og derfor er det altså også vigtigt for os at forstå, hvor privilegeret vi er, men også at den privilegerede tilstand, vi er i, den er så privilegeret, at den giver mulighed for at gøre en forskel for nogle andre.